Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi det her fine, fine noget, Siphon, som simpelthen er kommet tilbage som sådan en daily... jeg tror, er det ikke daily, de skifter? Der var noget one-shot og noget sniper og shootout og sådan lidt forskelligt. Men det er simpelthen det dansk. Det er det her game mode, som er der i dag, og det spiller jeg sammen med Saki og Jesper. Ja, så de får nogle clips af her. Lige hurtigt ind i for de clips. Jeg lagde en CSGO-video op i går. Var det ikke i går? Jo, det var i går. Og den fik faktisk fin respons. Det virker til, at I gerne vil se sådan noget. Så jeg tænker, at jeg måske begynder at uploade lidt andet en gang imellem. Så det er ikke helt sådan Fortnite. Men det bliver sikkert ikke sådan noget hovedsageligt noget. Det er stadig primært Fortnite. Men så går der kommer en CSGO-video en gang imellem. Og nogle gange der spiller sådan noget GTA. Det kan godt være, at jeg skal prøve op til det. I don't know. Rocket League. Det, altså, jeg elsker at spille Rocket League. Det spiller jeg virkelig meget. Det er det spil, jeg spiller næsten mest efter Fortnite. Men det ved jeg bare ikke, hvor interessant det er at sidde og kigge på. Fordi der er ikke så mange andre, der spiller Rocket League, som ikke spiller det med. Så bliver det noget solo, jeg er rigtig dårlig til solo Rocket League. Så det ved jeg ikke. Men det kan godt være. Men i hvert fald, CSGO har jeg nogle videoer klar med. Og så må vi se, hvordan det ellers bliver. Ja. Men lad os komme i gang med videoen. Hvilke skin vil du mest have, skal blive addet til Fortnite? Så var det din number one. Det er Astra. Det er sgu Astra. Jeez, altså, very nice. Hvad, spiller du så med den normale style, eller den anden? Jeg kan bedst lide den der, ja, den normale der, ja. Med, ja, præcis. Den anden er lige lidt for stor, de stjerner. Ja, den anden er også fed nok, men jeg kan bedst lide de her stjernetegn-ting. Jeg kan også meget godt lide backblending. Jeg kan godt lide det der sådan holographic nærmest, som der bare svæver lidt på kroppen. Ikke så store. Har du også købt, Rebel? Ja, det har jeg. Ja, det er også. Skulle lige represent. Har du fyrkeri i år? Meget lidt. Det er ikke sådan... Holy shit! Der afbryder jeg dig lige, men den er voldsom, den glider. Ja, det, hvor fanden har du taget den på? Får man den effekt hver eneste gang, da man tager den? Ja, det tror jeg, at den fylder hele skærmen. Jeg har ikke brugt den endnu. Jeg har set nogen bruge den. Og så kan jeg ikke se den video med. Okay. Ja, der er mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker. Der er ja, man... Ja, der er den ikke der. Okay, jeg kan ikke høre noget som helst, jo. Der er fem mand. Man kan jo ikke se noget, fordi det var snestorm. Nej, det kan man heller ikke. Nej, det burde ikke være sådan en offspawn. Det står her. How do you feel about upgrade bench? Den har jeg brugt rigtig, rigtig meget, faktisk. Så Nej. Ikke den gode kritik. Fordi så kan det være, det bliver gratis. Jeg giver den en 2. Ja, sådan her. Fordi den er udmærket fra grøn, altså fra grå til grøn og sådan noget, men det bliver fandme dyrt i længden. Jeg skal lige min hættrøje. Det er blevet varme dagen. Okay. Det er på Ali. Welcome to 2020. Hej! Hvad er der, recording? Da. Oj, vi skal ned og dø. Vi skal, vi skal til Frenzy. Ja. Andesha! Hey, okay, du er ikke ham. Okay, der var to, der havde den så. Okay, jeg giver... For helvede, der kunder. Men jeg giver så en anden, der også havde den. I not boom, man. Det er jo fedt. Så... Okay, så går du bare. Nå, jeg lige... Nå, det er dig, der står det i. Ja, det er mig, jeg står her og danser. Se nu, det er glimmer og alt muligt. Wow, prøv lige at se, det der afgældende fodboldskin, der bare købt forskel, men ikke gider at have det på. Ja, yeah. Men han har ikke nummer 69 på ryggen, så det er okay. Hvad er du udenfor, Jesper? Hva? Der er ingen plads, den er i vores dans. Det snestorm, der kommer nu. Det er sgu ikke under mig, da. Vi er nået med at lande den her gang inden, kan man sige. Ja. Yeah. Der er slet ikke noget healing i det mode, man. Det er kun... Nå, det er rigtigt. Hoho. Det er sgu rigtigt. Det har jeg ikke glemt. Hey, har du party assist på kul? Ja. Han er legit et... Jamen, han er nødt, ja. Jeg rammer mig lige med hul, kul, mens han er nok, så. Ja, jeg bliver fedt. Vi skal have den der nye glider. For i dag. Nå ja. Hvad, er det en challenge, man skal ikke åbne? Den har ikke åbnet. Ja. Please let me open the sockies. Kan jeg nå det? Hvorfor tager den evighed at åbne de sokker her? Det er da forfærdeligt. Så. Frozen firework in sweaty, craggy eller... Dirty dogs. Dirty dogs. Så er det en, der er dernede. Eller hvad? Det er en gren. Wow. Okay. Den er lige der. Den er spotted. Jeg tager en forholder eller andet på den. Du måske jeg kan se absolut ingenting for Beacon Lighter. Det er en gave. Det er min gave. Så er det faktisk lige om der er snestorm eller ej, er det du siger? Okay, jo. Okay, der er mere end en hernede, okay.
I got you. Så kan Jesper tage den anden. Ja. Og de er selvfølgelig også match. Jeg har 0 match. Den ene er low. Første match. Kan du sætte en marker bare der hvor du er? Så kan jeg nade. Der er ikke match. Det ene, de begge to kunne være sådan relativt low. Den ene er nok 160. Jeg kaster nade snow. Okay. Den anden er 30. 100. Nice. Nok. Sådan er ja, ja, ja. Og sådan anden. Ja, ja, ja. Very nice. So. That works. Så drenge, så skal vi lege fod og my kills. Ja, yeah. Yeah. Og vi skal gå ind og få en grenade launcher hver, for det tror jeg der er rent 30, når folk er healing. Åh, oh, ja. Yeah. Hvis de overhovedet er i spil, i den her mode, det ved jeg. Vi går ind til en alkammer og finder ud af det. Jamen, kan man godt fange fisk? Nej, det kunne man faktisk sidst. Wait, visit the workshop, crackshot cabin and Mr. Polar's Artis Anal Ice. Det var en challenge, åbenbart. Jeg ved ikke, hvad der er for en challenge, men det skal man. Og den er der, okay. Oj, jøjnket. Altså, jeg synes, du er blevet den nye jøjnker nu, synes jeg. Det er fordi, jeg skulle lige finde ud af, hvad jeg skulle smide, når der var en der. Jeg har 6 nades. Veldig nice. Er der ikke flere her, hvis du... Hvorfor ikke? Flere det jo. Så har du 12 skidegang. Jeg dropper mit... Sådan der. Ja, bare bag drengen. En nok. Hvor er de henne? Lige fremme, og ved du hvad? Det er det bedre, de selv om. Jeg skal have et tilkynde. Ja, men jeg rammer mig. Jeg prøver bare at first-hop den anden der. Kan I mark det? Hvor de andre nader? Giv mig mit skjold! Se lige, hvis du får nokket en. Jeg prøver virkelig at komme ind i den der. Har I nade ham med? Ja, nade ham. Jeg får nok 10 nades. Nice. Jeg fik mit liv. Der er en derovre. Ja. 62 skid. Jo, en krammer ham 19. ID. Der er en vejblokade. Vi kan ikke gå på vi. Hvad så fire mand ind i. Det værste er nok at blive nok, fordi så når man så kommer altså, op. Altså, havde du bare holdet eller hvad? Det var bare derfor at tage. Gint. Ja, ja, så er man rimelig fucked. Jeg venter lige. Thank you. Nyt år, ingen grief fra Jesper. Ja. Åh, men tak, I han har simpelthen taget til... Hvorfor står du der, hvor jeg skal kaste den? Ja, det er også der, du skal kaste. Det er noget mærkeligt noget. Det giver rigtig god mening, at det er der, du lige skal kaste den. Det kan jeg godt se. Altså... Er du heldig tidspunkt, du bliver... Altså... Oh my god. Oh no no. Okay, du får ikke den. Du får ikke den rocket. Nej. Du får ikke min rocket. Du får ikke den rocket. Nej, du får ikke den rocket. Nej, den har du ikke gjort. Wow. Og tag den. Så var den et sted, du også skal gøre på den måde. Hey, ah, still boxing. Need a lame. Ui. Med... Nej, der er brugt to lame. Det er kraldig med det løgn, det der. De skal straffe, skal de? Er det sjovt? Det er faktisk ret hyggeligt. Jeg rammer mig selv. Det er ikke så sjovt. Han er en god shotgun. Han skjælder mig. Han er ikke med skjold. Kommer til med en RPG. Nu står jeg ikke ud på ham. Det er jeg ikke havde. Han er 1 HP. Han død. Der er flere? Okay. Han er skaldet. Fuck. Nice. Godt lavet, Saki. Oh, big bomb. Great, det kan jeg ikke uden at risse. Ha. Wait, der er en tilbage. Wait, what the fuck? Ja, okay. Så kan I ikke få liv. Jo. Det kan jeg godt, der men... Der er en af os, der kan få liv. Hvorfor er der en? Det er sagde man godt stærkt. Jeg finder ham, dreng. Han skyder det. Jeg ved ikke hvorfra. Satan, det er... Oh shit. Sydfra, okay. Ja, jeg skal selvfølgelig ikke få HP, jeg nakker. Ja, man ikke har haft fuld i forvejen. Døden. Hvor er han? Bygger. Nå, det er. Ej, det er noget cool det der, mate. Kan han ikke? Er der
bål fokuseret mig. Ja. Kan vi ikke skubbe ham ud? Jeg kan komme ind til bomben, men det er ikke sjovt, når han er deroppe jo. Jeg ramte ham. Ej! Han nåede lige at... Han nåede at komme ud. Kobe! Ej, det er selvfølgelig ikke at tage på. Kan du danse med den her mand Snemann? Nej, det nåede det ikke. Ej, det er ja. Okay, den havde ikke lige regnet med, at jeg ville ramme den. Oj, what the fuck? Du står inde i mig. Ja. Hvad, spiller han også musik, som den sidste gjorde? Jamen, det var den der Equalizer, ikke? Jo. Tror jeg. Hed den det? Der var sådan noget musik. Raketter. Okay. Sådan der. Yes. Når I har fanget 220 våben, ja, så får jeg 800.000 XP. Og så kan jeg ikke se noget en halv time. Det er rigtig sjovt. Den med kul, hvilken challenge er det fra? Det er fra, ja, vent fast. Ja, okay, jeg vil skudt i ryggen. Over på Doghouse. Ja. Yeah. Spil for mig. Han er low. Han er død. Nice. Så vi skal hente en grenade launcher igen, oh, eller? Åh, oh, okay. Hej. Hvad? Der er en til her. Nugget. Hvad fanden? Hej. Hvad er du doing, boys? Og lige ned under. Okay. Han skal ned sammen der. Han skal ned. Det slet ikke. Han der har 30 liv død. Okay. Hallo, jeg har brug for liv, drengen. Han ramte 90 der, over 90 hvid på rød mark. Han skal have pickaxes. Der er en mere. Han er en tør. Han var ikke rundt der med. Nej. Jeg er løbe. Han er nok. Nice. Hvad? Nice. Absolutely great, mate. Så sniger jeg mig lidt tættere på med den her granate launcher her. Og så er jeg rigtig irriterende. Død en. Jeg ved ikke om det er spektrum. Jeg tror det er en vektor. Nej! Men så du, jeg hoppede ind. Det er så smart. Der er en i den busk der. Ja, jeg kan ikke rigtig se noget herfra, dreng. Nej, han er nede byg. På markeren er der en i busken. Der er en der på arbejde. Og en der er parkeret på mig. Mod dig. Jeg kan jo ikke se, når det er, når det er jord, og når det ikke er jord. På den anden snestorm, det bliver rigtig godt, det her. Ram for 100. Stor snemand. Og der er en helt over sydøst. Helt derovre. En ramt. En, der kommer op. Han er ramt. Ja, sand er det for dyrt, kom det der. Han er nok. Jeg rammer kun babypoms lige nu. Det er også hyggeligt nok. Han døder med. Den sidste er en tilbage. Var det over på markeren. Kom og skæm. Ja, der er nede. Hvor er jeg nede nu? Nej. Jeg tror jeg er connected. Hvordan? Ja. Jeg røger ned. Han skyder os ned nu. Nej, han tog min snemand. Jeg er død. Sæt hans. Han lige her. 90. Han blev ramt, ja. Nå. Jeg sad bare højt op. Jeg havde ikke nogen snemand. Do. Ingen storm endnu. Den dings, det var godt du dingset. Rigtig flot, Jesper. Det er fantastisk. Oh my god. Okay, eller? Det er omkring. Han er nødt. Nå. Han har en ven. Ja, en ven. Pik i vinduet. Det var et mærkeligt sted til at risse, mate. Oh. Altså Jesper, Jamen... Nyt år, same old. Hvor der er en lige ned, lige foran. Nokket. Her var det liv, du manglede. Og der er en der nede ved snemanden. Hej snemand. Han er inde i den. Åh, okay. Ja, så er det bare, hvor Landre er hen. Yeah. Godt, man kan se lidt. Ja, jeg kunne se lys. Ikke lystårnet. Hvad hedder det? Fyrtårnet. Han har dænget ham, ham der Jonesy, gamle Jonesy ting der. Det var ikke SMG, jeg havde det, men
Kom der, sukker skinnet, ikke? Jeg kan ikke ramme ham for alt i mit liv. Han har ikke noget skjort. Han er nok. Kan vi få rest et eller andet sted? Jo, wailing, kan vi ikke være. Jeg har det kortet, jeg har det. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5 på Jespers krop. Ja, men der er stadig en anden liv. Ham der, jeg har nakket, han er bare... Han er bare smuttet under mig. Det var ikke... Ej, det var tæt på. Jamen, jeg indså lige, det kunne godt gå galt det der. Okay, jeg prøver at få ham op herovre. Det var ikke hans mate, man. Okay. Jeg står der er en fra huset af. Ja. Han dræbte en, men jeg var så lige nated samme øjeblik. Okay. Der er en står med en grenade launcher af mig her. Det vil jeg meget gerne være fri for. Hvis jeg måtte vælge selv. 36. Så kom, mate. 36, 72. Han good. Nå, den sidste. Sådan. Wait, what? Lol. Var der ikke en mere? Jo, han var det ikke. Nå, okay. Very nice. Hvorfor er det altid for den her bug, hvor jeg bare kan løbe så langt jeg vil, når jeg er spillet færdigt? For hver eneste game efterhånden. Ja, simpelthen hacker. Nogle lorte hacks jeg har så.